So do we have some officials for this final? I'm not asking for volunteers, they should be appointed. Yeah. So we want to dress up for it then. Så småt klar med herrefinalen her ved Denmark Open 2014, bestående af et opgør mellem engelske Alan Norris og hollandske Jeffrey de Graaf. Vi har allerede fået de to tavlefører på banen. Little Richard Ashdown står klar til at kalde spillerne op. We're just making sure we have enough pages. So ladies and gentlemen, this is it, our 41st Denmark Open men's final. And we're going to welcome back on stage, first of all, the Lakeside World Championship finalist from England, it's Alan Norris! Og på scenen her, engelske Alan Norris, der bliver kaldt op, en populær mand her i Danmark, og... You have to keep the applause going, he's taking the longer route. Bosiddende i Sverige, Scotland, så en mand, der er populær her i Danmark, og... Ladies and gentlemen, Alan Chapp Norris! ...mulig velkendt her i området. Og hermed er han på scenen. And his opponent is the reigning Denmark Open champion. Welcome from the Netherlands, Jeffrey de Graaf! 2013 vinderne af Denmark Open. Her kommer Jeffrey de Graaf fra Holland. Og han skal altså lige et niveau op fra hans tidligere kampe, da han skal hamle op med Alan Norris i det spil. Ladies and gentlemen, Jeffrey de Graaf! Da han har været frygt indgydende Alan Chuck Norris. Så der er slet ingen tvivl om, at der er lagt op til et brag af en finale her. Vi håber, at teknikken holder med vores scoregrafik, så vi kan få en velspillet og uafbrudt finalekamp. De spiller best af 11 sæt. And once again for the internationals, we are playing best of 11 legs in this men's final at Denmark Open 2014. Thank you, ladies and gentlemen, the 2014 Denmark Open men's final, best of 11 legs. First leg, Alan to throw first. Game on! Og det er Alan Norris, der har udlægget her i det første sæt. 100! Vi kommer allerede i gang med en score på 100 og en triple 20 allerede i første indgang. 100! Det gør vi også fra Jeffrey Graaf, så er banen kridtet op. Der er slet ingen tvivl om, vi kan forvente den yderst velspillede her finale her fra Denmark Open. 100! Ja, fremragende dart her, også fra Jeffrey de Graaf, og jeg ser Alan Norris, han følger ufortrødent med. 140! Helt fuldstændig vanvittigt, som de sender den ene triple 20 i skiven efter den anden. Alan, you require 161 for Alan Norris, og så er der mulighed for rød bull check-out. Hey, den var der! Alan Norris! Lukker! Alan Norris! Den her i Denmark Open-finalen, 12 dart! Lukker! 7 Jeffrey til Brunfest! Fuldstændig ekstase i salen! Fremragende dart fra Alan Norris, og 12 dart og 161 lukker. Så er vi i gang, mine damer her. 40! This is only the first set of hopefully 11. Eighty-five!
40. Og selvom Allan Norris jo spiller i 12, der har der lavet en fuldstændig vanvittig lukker, jamen... 96! Fredrik Harp vil faktisk spille endnu bedre, og stod efter sin i pil endnu længere nede, end Allan Norris gjorde, så... 134! Det er virkelig to spillere, der er i topform til den her finale. Sixty. Skal vi så have finalens første 180 her fra Allan? 140. 140, men der var bestemt bud efter den spiller sådan på 80 tilbage efter 12 bile. 60. Thank you, gentlemen. Allan, you require 80. Og det er svært at se, hvor den sidste pil skal hen. De sidder og blokerer godt, de to andre der. Allan Norris. Allan Norris, og han er fuldstændig vanvittig opkørende. Third leg, Allan to Rovers. Det er en fornøjelse at præsentere start på det niveau her på dansk grund. Det her, det er absolut verdensklasse. Helt fuldstændig vanvittig dart. 78. De første to sæt her i herrefinalen på 12 der fra Allan Norris, man lå 161, og så 134. En 15 dart med... Lad os se, om vi så også skal... 100! Ej, det var svært at se, om der var 120 på de første to, men altså kun 100 scoret i det hele. 180! Det er helt fuldstændig vanvittigt at arbejde her. 161! Jeffrey will require 124. Jeffrey Graf mangler 124 her for en mulig check-up på 12 dart. 99! Og det har haft en rød bull. Allan, you require 62. 62 er stillet her for Allan Norris. Mulig 14 dart, dobbelt 16. Game shot of the third leg! Allan Norris! For Fred Jeffords of Grovers! 3-0 til Allan Norris. Vi spiller altså bedst af 11 sæt. 57! Det betyder, at vi spiller først til 6 sæt. Allan Norris han er altså halvvejs før 3-0 og spiller fuldstændig vanvittig. 100! Det er helt fuldstændig sublim dart, det her. 66! Det er altså ikke nok for Jeffrey Graf at stå og lave 60, når han møder Allan Chuck Norris her. 58! Det er jo fuldstændig vanvittigt, som de to spillere her, de presser hinanden. Jeffrey, you require 138. 58. Allan, you require 104. 24 igen. 4, så er det dobbelt 20 og en 15 der til Allan Norris. 84. Oj, han brænder den. Og Jeffrey, you require 80. Jeffrey mangler 80. For en enkelt 20'er.
en af dem, så er der dobbelt 20. Game shot on the floor. Det er rigtig vigtigt for Jeffrey Graf, at han udnytter chancen, når han er inde i formen her. Jeffrey Graf reducerer til 1-3. Og Adam Norris har udlægget her i det femte sæt. 59. Og så sidder der en klar triple 20 fra Jeffrey Graf. Anden pil skyder første pil ud og falder også ud. Og så sætter han så lige tredje pil op i triple 20 igen. Alternativ måde at score 60 på, men når nu de første to pile faldt ud, så tror jeg, at han er godt tilfreds. Eller han også med en udspringer. Og det tæller altså ikke, når pilen springer ud af skiven. 41. Det var lige hver første femte sæt her manglede et par triple 20'er og en rigtig god score her fra Jeffrey DeGraff. 43. Og skal vi så have en 180'er med her fra Jeffrey? 140! Nej, sidste pil glipper, og 140 scoret fra Jeffrey. Spiller sådan på 139. 89! Jeffrey, you require 139. Noget skitsæt fra Alan Norris her står på 225 efter 15 pile. Det er 83. I hvert fald ikke vanlig standard for ham. Så må det ikke, vi er godt på vej til at få yderligere en reducering på Jeffrey Graf. 90. Jeffrey, you require 56. 56 mangler Jeffrey Graf her. Det tager en 20, og så er det dobbelt 18, og så står den 2-3. 5 lag. Jeffrey DeGraff. Hvad du ser, 2-3 vi havde siden. Eller Jeffrey til throw first. Måske derfor at I oplevede sort skærm. Game on. 18 dart fra Jeffrey DeGraff. 100. Vil jeg så gå ned i 19. 136. Men nok at pilen op i 22 så er lidt yderligt og lidt løst og henter så også 76 point ned i 19. Det er ganske godt. 42. Det er Alan Norris. 95. Ja, og lidt mere gang i Jeffrey DeGraff igen, og det er slet ikke utænkeligt, at vi kan ud med en lidt mere tæt finale. 125! Så er det, der foran 3-0. Jeffrey DeGraff er virkelig ved at have indstillet sigtekornen på 20 her. 137! Alan, you require 145! 145. Det er her til Alan Norris. 55! Jeffrey, you require 82. 82 stiller for Jeffrey DeGraff. Går i nu om midten. Får den røde. Så er det altså dobbelt 16 for 50. For udligning. Alan, you require 90. Man kan næsten få den, der er den unge hollænder. Game shot. Alan Norris, lukker de 90. Grøn bulle, 15, rød bulle. Han er så virkelig fjern, den her englænder, halvsvenske englænder, Alan Norris. Og det er bestemt noget publikum cleaner, vi ser de her både gode score og hurtige sæt. 180! Applaus, pift og råb, og de kan lige så godt blive ved måske. 140! Det er 140, og det får der også et par klapsalver med her til Adam Norris.
Lad os se, de har fik af. Skal vi have en mulighed for Nidarter her? For det betyder altså, at næste gang han går til skiven, så mangler han 141. Kan han lukke de 141, så er der en Nidarter her i finalen. Danmark Open 2021. Jeffrey Graf skal lukke de 141, og brænder den allerede for spillet. Rigtig godt forsøg, og han 109. Virkelig god dart alligevel for Jeffrey Graf, spiller sig ned på 32. Mulighed for, trods alt, en 10-dart. 19. Det kunne blive til en 9-dart. Jeffrey, you require 32. Første pil skal altså i dobbelt 16 her. Så dobbelt 8. Endnu en gang dobbelt 8. No score. Og ender med at lære for meget. Altså, både for en 9-dart og en 10-dart her i det 6. sæt. Så er det altså Norris i stedet for på 118. Og skal han ikke bare have lov til at stjæle fokus og tage den? Ej, så skal han ikke have 4 i hvert fald. 78. Og så får Jeffrey de Graaf altså lige turen en gang. Jeffrey, you require 32. Dobbelt 16 for 13 dart. Så er det dobbelt 8. Game og det gør han der, 14 dart og Jeffrey de Graaf. 14 dart efter trods alt at have brændt en hel del dukepil. 8th leg, Jeffrey to blow first. Okay. Game on. Fifty-eight. Det er måske noget af det bedste dart, vi har set på dansk grund i rigtig, rigtig mange år. 100! Og en dart her fra Alan Norris. Og for den sags skyld, ja, også fra Jeffrey de Graaf. 4-3. 96! Og Jeffrey de Graaf, det kunne klæde ham lige at proppe ind i rigtig store score ind. 85. Ja, det bliver sådan lidt. Alan, you require 126. 126 stedet for Alan Norris, så skal han ikke starte med den træer, der er heller ikke med 7'eren. Halvslug ind. 70. Får den reddet på en 23 på sidste pin. Jeffrey de Graaf er ikke nede i lukkeland endnu. Og det betyder altså, at Alan Norris kan han lukke de 56. Alan, you require 56. Så han får han med 5-3. Game 7, 8 player, Alan Norris. Ja, Alan Norris, 14 dart, vi spiller altså med et 9 flag, Alan, så ja, throw first. Ja, vi er med gennemsnit der, men vi er meget, meget tæt på de 100 point i gennemsnit, hvis ikke vi er over. Jeg tror faktisk, måske endda, vi er et stykke over de 100 point i gennemsnit. 99. Per indgang for de spillere her, det er helt fuldstændig formidabelt. Danmark Open finale det her. 140! Og husk på det, der er altså mere dart i morgen. Selvom vi lukker ned nu med finalerne i aften, ja, så starter vi op igen i morgen og spiller en 100! Fuldstændig identisk med den i dag. De samme spillere, de samme stjerner er med. Og forhåbentlig lige så god dart i morgen. Vi live transmitterer samme sted, som du ser det her, igen i morgen. Formentlig fra omkring kl. 12 dansk tid. 126. Så med samme program og muligvis nogle af de samme spillere på scenen. 57. En ting er sikkert, vi ser i hvert fald frem til at præsentere forhåbentlig så god dart igen i morgen. And for the international viewers, we have to tell you that we 136. Then Denmark Masters tomorrow. Transmission from 12 o'clock. Danish time. 45. Lad os se her, muligt 13 dart fra Alan Norris, og altså dermed Denmark Open titlen til en fremragende spiller, Alan Norris. 35. Og så dummer han sig absolut på sidste pil der. Mangler en femmer, da han har kastet to første piler og spillet udenfor. Han kunne have spillet sådan lidt før og få chancen igen, men skal sådan ud i retten op, og så ikke kan han slet ikke lave, han 18'er.
Det var da utroligt dyrt, det han lavede, Dallin Norris. Jeffrey, you require 15. Han dummer sig lidt mere. Hvad går der? Jeffrey har haft dobbelt 20, så er der reduceret. Dobbelt 10. Game, og den kommer der, Jeffrey Graf, Jeffrey reducerer til 4-5. Og så skal vi have det 10. sæt. Came on. And as we told a little time ago, we'll be back tomorrow with another tournament, Denmark Masters 2014. Live transmission from around 12 o'clock. 134. Watching it at the same channel you are using today. And hopefully we'll send you quite good darts tomorrow as well. 180! Fra Alan Norris. 15. Vi så ikke bare for guds skyld håbe på en mulighed for en lead-up til Alan Norris. Det kræver en 180 mere herfra. Første pil var der. Anden pil var der. 140! Og dermed ikke mulighed for en lead-up, men det piller nu ikke glansen af, at det er fremragende dart, de to spillere leverer her. 100! Det kan altså være aftens sidste sæt på scenen. 100! Det kan det meget vel. Alan Norris står på 81 efter 9 pile. Lukker han den, så bliver han altså den nye Denmark Open champion. Alan, you require 81. Foran 7, så triple 14, så er det dobbelt 16. 65! Brænder han der. Det giver Jeffrey, altså Jeffrey Graf muligheden på de 114. Lad os se her. 20'eren var der, så er det triple 18. 58. Og er han nok godt klar over, at det her det er... Hvor er han af, hvor Alan Norris han om ganske få pile kan kalde sig Denmark Open Champion. Double 4. Double 2. 15. Nej. Det er noget uvant for det spil, vi har set fra Norris her, at han står og brænder dubbelpil i den forstand der. Så er der altså i stedet for Jeffrey Graf, der skubber han dobbelt 18. Game, det kommer der, og så er der altså ubeligende til 5-5, og vi får endnu en gang en finale, og så ud i sidste og afgørende sæt. The players will now throw for the bullets. Alan to throw first for the bullseye. So 25. Outside the 25. Og det betyder altså, at Alan Norris 11th and deciding leg, it's Alan i det sidste afgørende sæt. Game on. Hvilken kamp? 58. Så hvis I sidder hjemme i stuen og fulgte her live-transmissionen det meste af dagen, så håber jeg, at det har været værd at vente på. Det vi har serveret for her til sidst. Og skal vi så ikke bare have en 180 mere? Nej, 140! Virkelig, virkelig flot dart. Vi har set både fra junior piger og drenge, og til tider finalen stod af som en virkelig velspillet damekamp. Og ikke mindst de her herrekampe har været fuldstændig uovertrufne. Vi har set tre danskere på scenen af museerne. Først Sønderomme-spilleren Peter Sønderby, der tager 4-2 til engelske Ricky Williams. Så vi Per Skav. 140! Vladimir Andersen slå Vilko Famølen, og så har vi faktisk også set i kvartfinalen Finn Madsen fra Assens. 140! Til Jeffrey de Graf. Lad os følge afgørelsen på Denmark Open finalen her. 133. Ja, der er spiller sådan Jeffrey, en færdig, så har Jeffrey altså muligheden for 124. Nej, så skal han ikke 92. Gør det på den måde, der er spillet. Alan, you require 70. Alan Norris kan lukke de 70, 10 og 20. Så er det dobbelt 20, så er han champion. 50. Og så lægger han den ind under. Så er der Jeffrey, altså 3 vanepige på dobbelt 16. Mulighed for 13, 14 eller 15 dart fra Jeffrey de Graf, og dermed kan han forsvare sin Denmark Open titel. Han vandt det sidste år. Han har matchpilen igen her. Jeffrey de Graf, dobbelt 8. Dobbelt 4. 3, han brænder også 3 pile, og det var
måske nærmere. De står altså og spiller noget, der ligner 20.000 danske kroner, og det bliver altså afgjort på få millimeter lige nu. Det er helt fuldstændig vanvittigt, hvad vi er vidne til her. Allan Norris, dobbelt 10. Og det dobbelt 5. Kommer der, Allan Norris! Den 2014 mens champion! Allan Norris! Jeffrey de Graaf. Og der var chancer til begge spillere. Fremragende dart og stående applaus rundt i salen her. Well, ladies and gentlemen, come on, I'm sure you're going to keep the noise going for these. See what a terrific Denmark Open final that was for the two gentlemen here. Come on, let's send them on stage together. Everyone won this year, Jeffrey de Graaf and our new champion, Allan Chuck Norris. Og stående applaus her i arenaen for Allan Norris. Fremragende dart, han har leveret faktisk det meste af dagen, Allan Norris, ikke bare i finalen, men også i både semifinalen og kvartfinalen. Vi så ham spille mod Vladimir Andersen. Well, ladies and gentlemen, we're moving into our presentation very, very shortly. Just a few minutes to get the stage prepared. Do stay with us and give our champions a cheer. Og dermed dagens sidste pil kastet her i Esbjerg på Esbjerg Konferencehotel til Denmark Open 2014. Vi går klar til præmieoverrække, så vi håber både